Her er en kort vejledning i, hvordan du søger i samlingerne, og i dette eksempel finder vi et materiale til undervisningen, som vi gerne vil gemme som en huskeseddel. Først så vælger jeg materialer til den undervisning, herunder søg i samlingerne. Så skriver jeg robotter i søgefeltet og laver en fritekstsøgning ved at klikke direkte på søg. Så vil jeg gerne undlade at vise film og tv-poster ved at sætte et flueben her. Så klikker jeg på søg igen, og så får jeg de resultater her. Der vælger jeg dash and dots, og det materiale vil jeg gerne tilføje som huskeseddel ved at klikke på plusset heroppe og den gule ikon. Så opretter jeg en ny huskeseddel ved at klikke her, giver det en passende titel og en beskrivelse og klikker på opret huskeseddel. Nu kan jeg så finde den huskeseddel frem, som jeg lige har oprettet. Den hedder robotter til udlån. Den huskeseddel har det link her. Det link kan jeg kopiere og sende til en kollega eller mit team. God fornøjelse.